rufen. Besser rufen. Bitte klar. Hvad så, dreng? Hvad så, dreng? Come on, boy. Come on, boy. Yeah, here you are. Here you are. Here you are. Yes, boy. Sådan det er. Jeg kan også. Jeg går bare ud til det dyre. Det er godt, Fred. Come on, boy. Sådan det er. Det var godt, skat. Det var godt. Vendetta. Kom, skat. Sådan det er.